Velkommen til Bøger på Øen på Øens TV. Vi er stadigvæk på Jydegård, hvor vi skal snakke med Knud Andersen om hans bog her, som jeg ser det. Og der er så meget at snakke om, så vi har jo allerede lavet et program, hvor vi har snakket om bogen, men vi har masser af emner endnu. Og Knud, vi er rykket hen i et nyt hjørne nu her, ja, hvor vi sidder foran Inge-Lis Westmanns fantastiske billede. Der har vi jo lige lavet et program til Kunst på Øen. Ja. Op på Inge-Lise, og et meget, meget smukt billede fra Grønland. Det har hængt på dit amtsborgmesterkontor? Ja, det har jeg. Og altså, vi holdt der aller sidste amtsrådsmøde, og den sidste afslutningsmiddag for amtsrådet og vores samarbejdspartnere. Altså, jeg fik næsten tårer i øjnene, jeg fik det, for jeg har været meget, eller er meget glad ved det billede. Men jeg har sikret mig, og jeg har ovenikøbet sikret mig på den måde, at jeg har fået en udskrift ud af den beslutning, som amtsrådet traf, dengang de besluttede at forære mig billedet, fordi jeg synes, det er en meget stor gave at få. Men det ændrer ingen ved, at jeg er meget glad ved. I det hele taget, altså, vi synes godt om mange af Bornholmermalere, og hvis du ser rundt i, hvor vi bor, sådan, så har vi et par af dem. Det jeg synes, der har, altså specielt har været spændende i tiden omkring Kunstmuseets etablering og efter, det er jo det, at altså jeg så jo dengang, vi diskuterede Kunstmuseet, da så jeg jo, at Skagensmalerne, de var meget mere tjent end som Bornholmermalerne, og det er altså med min ringe kendskab til kultur og kunst på den måde, så har jeg svært at forstå, hvorfor. Men en af grundene kunne jo være, fordi Skagensmalerne har jo i en lang årrække haft et sted, hvor de kunne udstille, og man kunne se deres ting. Og derfor så havde jeg jo den bagtanke med etablering af Kunstmuseet, at når Bornholmermalerne kom frem i lyset et sted, hvor bygningen i sig selv også kunne være lidt spektakulær og lidt flot, ja, så ville der dels bestå opmærksomhed, og dels kunne det være med at underbygge, at nogle nye malere også havde lyst til at komme op, altså nye kunstnere. Og det minder faktisk, den øvelse, den lykkes. Så der, hvor vi tidligere, når du skulle karakterisere Bornholm, så snakkede vi Røde Sild og Rundtjerk, og vi snakkede Jensen-fabrikken, og vi snakkede Espersen og Ole Almeborg osv., Ocean Prawns. Så snakker du, når du skal fingrene i bornholmske folkesjæl i dag, så kan du altså ikke nøjes med kun at se på vores erhverv. Så du er nødt til at gå ind og se på, hvad er det for en kunst og kultur, vi skaber. Så skal du nævne blandt andre Inge-Lise Westmann, Høst og alle de andre der. Så derfor, det har for mig, der var med til, eller for os, tror jeg, der var med til at skabe en ændring. Og du har jo været meget interesseret i kunst og kultur, og også på det praktiske plan, fordi du har været fødselshjælper for flere af de institutioner, kan man sige, vi har på Bornholm, som vi nyder godt af endnu. Og jeg er jo, som jo også laver Kunst på Øen på Bornholm, og nu har gjort det i snart 2 år. Jeg har jo stadigvæk ikke svært ved at finde kunstnere at tale med, udstillinger at kigge på. Altså, det er jo utroligt, hvad vi har af kunsthåndværkere og kunstnere på øen, og du begyndte selv, uden jeg behøvede at komme med et stikord, at snakke om Kunstmuseet. Det skal vi lige snakke lidt nærmere om. Men der er jo også sådan noget som glas- og keramikskolen, har du også haft en finger med i spillet. Altså glas- og keramikskolen, den har jo set i den sammenhæng sit helt eget liv, fordi det var Majbrit og Peter Hunter, som helt oprindeligt kom med idéen. Glaspusterne på Baltic Sea Glass. Baltic Sea Glass, ja. Og dengang kunne Peter jo sige, at der findes 2 steder i verden, hvis man vil uddannes inden for området på højt niveau. Det var et sted i USA, og det var et sted i Frankrig. Og hvorfor skulle vi ikke prøve det på Bornholm? Fordi vi har masser af kunstnere, masser af dygtige kunstnere. Og det blev så startskuddet til sammen med det må hedde Samordningsministeriet på det tidspunkt, som vi lavede Bornholmerpakken sammen med. Altså de var med til at prøve at overbevise Undervisningsministeriet om, at det kunne man godt på Bornholm. Den største modstander, vi hørte, det var jo tilfældigvis direktøren for Danmarks Designskole. Han mente jo også, at en halvdumme bornholmer var ikke i stand til at drive sådan en skole. Man må så konstatere, at dels dygtig ledelse dernede,
Og det er sådan en dygtig lærer, har jo fuldstændig gjort den der, hans betænkelighed til skærme. Og det er, jeg synes, man bliver et godt humør, når man siger det. En ting, specielt en ting, synes jeg er interessant at se, det er, hvert år tager nogle elever ind, kommer fra hver sine miljøer, de udsættes for de samme lærere. De får det samme at vide om materialer. De får det samme at vide om, hvordan tingene virker. Når de så, efter endt uddannelse, når de så får lov til at lave deres afsluttende opgave, når man så ser dem, så er det alligevel utroligt så forskelligt, at den menneskelige hjerne har behandlet den samme viden. Og når man ser den udstilling, som plejer at være udstillet oppe på Kunstmuseet, så synes jeg, man bliver altså i godt humør, når man tænker på, hvor kreativ den menneskelige hjerne kan være. De har været udsat for det samme, men alligevel så giver det så vidt forskellige udtryk. Jeg synes, det er lækkert at se. Og hvis man er i tvivl om, at kunst og kultur betyder noget for mennesker, og for vores andre, som ser på, ja, så skal man tørre på at se den udstilling. Vi har vores kunstner, vi har vores kunsthåndværk, men vi er måske ikke så gode til at markedsføre det. Jeg vil sige lidt både og, for altså jeg mener med i det billede, der hører også af Grønbæksgård. Ja. Og det, jeg synes, der er fantastisk omkring Grønbæksgård, det er jo det, at de kunsthåndværkere, der er etableret, uden at vide, så vil jeg tro, et af deres virkelig store problemer, det har været at foretage en kvalitetsvurdering. Jeg vil tro, det er hammersvært som kunsthåndværker, og foretage en kvalitetsvurdering hos sine kolleger. Og den har de turet på Grønbæksgård. De har turet at lave en kvalitetsvurdering af kunsthåndværk, der er i lavet på Bornholm. Og det tror jeg, I har givet et kvantespring fremad med hensyn til en samlet markedsføring. Ja, altså jeg synes, at CAP, som de har drevet derude, jeg synes, det er eminent. Og så sammenholdt med hvad der siger på Glas- og Keramikskolen, og Kunstmuseet, som jo på en eller anden vis en hjørne af det der. Jeg synes, der er et fantastisk grundlag for en markedsføring ud. Det, jeg så kan være lidt bekymret for i dag, det er det, at Glas- og Keramikskolen jo er blevet en integreret del af en national skole. Og jeg har jo altid været lidt bange for de forlagte uddannelser, eller udlagte uddannelser til Bornholm. Hvis du har rektor siddende fra en uddannelsesinstitution, hvis du har rektor siddende i journal, og du kun har en afdeling på Bornholm, så får du altså ikke rektor til at foretage nogle initiativer, som gør, at det mest spændende kommer til at foregå på Bornholm. Det mest spændende kom der foregår, der var rektor selv sidder. Og det er jo det, Glas- og Keramikskolen blev udsat for i dag. Det er nemlig det, at man prøver at køre ind på et lidt andet spor. Men var godt i gang med en stor international anerkendelse. Og nu kan jeg være bange for, at om nogle år, så er stort set materiallærer, man har, og ikke den uddannelse i kunst, som var ideen. Så jeg håber, at kommunen vil begynde at se sig selv som ansvarlig for, at de ting, vi har skabt på Bornholm, at det kan fortsætte. Men der har du jo så også nogle klare udmeldinger i din bog om hvad du synes, der er sket med regionskommunen efter, at man gik fra fem kommuner og et amt og til nu at være én kommune. Ja. Er det det, vi skal? Skal vi tage den nu? Jamen, kan vi godt tage det, fordi jeg synes, desværre så bliver Bornholms Regionskommune en ganske almindelig kommune. Det kan godt være, at vi fik lov at kalde vores regionskommune, men det nytter ikke noget, hvis man tænker som en almindelig kommune. Vi kan bare tage det sidste kommunevalg, vi har haft. Der kan jo bare, hvis vi ser lidt på den... den reklame, som hvert enkelt parti, den propaganda, eller hvad nu vil kalde det for, de partiprogrammer, som hvert enkelt parti har havde under den valgkamp, ja, så kan vi jo se, at der er ingen, der handler om regional udvikling. Der er ingen af de partier, der forsøger at placere Bornholm i forhold til vores omgivelser. Nej, der diskuterer man børnehavenormeringer, normeringer i folkeskolen og ældrepleje. Det er det, man diskuterer. Og det er vigtige ting indrømmet. Det er bare kommunale ting. Regionale ting, det er, hvordan ens område kan udvikles i forhold til omgivelserne.
Du skal kunne spejle dig selv i dine omgivelser og sige, det her det kan vi altså gøre bedre, det er nødt til at gøre lidt anderledes på det regionale niveau, udviklingsmæssige niveau. Og der må jeg konstatere, at for hvert år, der er gået, så er vi blevet mere og mere en almindelig kommune. Som jeg plejer at sige, sådan lidt provokerende, når jeg bliver spurgt om det, så er regionalpolitik, det er at bygge et kunstmuseum. Lokalpolitik, der er bygget et smølfehus, som man gjorde i rundkørsel. Og vi kan jo så konstatere, at nu den her udsendelse, den kommer først efter kommunalvalget, som er, mens vi sidder her, har vi ikke udfaldet af det endnu. Men vi kan jo så konstatere, at for eksempel debatten om kunstmuseet, den har vi ikke rigtig set i valgkampen, hvorimod af smølfehuset, som du kalder det her forslag til kunst i den ene rundkørsel, der er også blevet en debat om, hvorvidt man skal fælde træ eller ej, at det fylder helt utrolig meget i valgkampen op til kommunalvalget. Men kan du komme med nogle eksempler på, altså ting, som du har været med til at arbejde med, som blandt andet amtsborgmester? Du har jo også siddet i den daværende kommunalbestyrelse i Hasle, ikke? Men det, som du kalder regional politik, som I fik op at stå, som der ikke rigtig ville være plads til i kommunen nu? Jeg vil nævne et eksempel, og det var, du amtet blev nedlagt, så havde vi en meget stærk organisation, der hed B7. Det var et samarbejde mellem de 7 større øer i Østersøen. Og, det var Ålandsø? Det var altså de 2 estiske øer, Hiiumaa og Saaremaa. Det var Ålandsøerne, det var Gotland, og det var Øland, og det var Bornholm, og det var Rügen. Rügen, ja. Ja. Og det var B7, ja. Altså Baltic 7, kaldte vi det for. Altså, vi havde dels et finger med i spillet, da EU skulle lave en Østersø-strategi. En idé om, altså, 2 ord omkring Østersø-strategien, for det ikke bare skal hænge i luften. Ja. Altså, en Østersø-strategi, det er EU's tankegang om, hvordan makro, altså hvordan store regioner kan udvikle sig. Altså der har man et område, der hedder Donau for eksempel. Landene omkring, de har en fælles interesse i udvikling. Omkring Østersøen, det bliver et fælles handelsområde, kulturområde. Og tilsvarende så bliver der også et forstærket samarbejde omkring Centraleuropa. Altså de makroregioner, vi har inden for EU. Og den skulle laves omkring Østersøen, ud fra en filosofi om, at vi manglede, på det tidspunkt manglede vi ikke flere EU-midler til rådighed for udvikling og handel og kultur i Estland, Letland, Litauen og Polen. Det vi manglede, det var en bedre koordinering over, hvordan vi brugte midlerne. Og det var det, Østersø-strategien skulle bruges til. Og der var B7, altså de 7 øer, der var vi ikke uvæsentlige i, hvordan den kom til at se ud, den der Østersø-strategi. Og den EU, den var jo, det er en af de regionale organisationer, som var bedst kendt i Bruxelles. Og det vil sige, at når du kom og repræsenterede 7 øer i Østersøen, så åbnede dørene sig, og du kom til at snakke med dem, der kunne være med til at påvirke udviklingen. Så det har den nuværende kommune stort set lagt på is og lagt i graven, sit eget engagement. Fordi som man sagde dengang, at man gjorde, KL varetager jo Bornholms interesser. Og KL varetager kommunernes interesser. De varetager jo ikke en ø, der ligger midt ude i Østersøens interesser, kan i hvert fald konstatere. Så derfor, det er på et tidspunkt, hvor udviklingen i Østersøen kører rimelig hurtigt, og der er rimelig meget økonomisk sving i de sidste medlemslande, vi har fået i EU, jamen så ville det være smart og klogt, hvis noget af den udvikling i højere grad kunne foregå på øerne. Fordi det er ikke kun Bornholm, hvor vi har født vores pres og den økonomiske udvikling. Det har de andre øer også. Og den interesse, han varetager Kommunernes Landsforening jo ikke. Og det synes jeg, man skulle bevare. Fordi talerøret var udviklet, og det kunne udmærket bruges i mange år nu. Men det er klart, man skal sætte noget mange timer ud tid, og politikerne skal ville, man skal synes, det er interessant. Men lad mig nævne et andet eksempel over, og det er, at hvis du er i en kommune, Herning for eksempel, så kan du som borger, der kan du spejle dig i det tilbud, som borgerne får i Ringkøbing Skjern Kommune. Altså hvis du ikke er tilfreds med det servicetilbud, der er i Herning, jamen så kan du flytte over kommunegrænsen til det andet.
På Bornholm, der kunne du ikke flytte over en kommunegrænse, uden der er markant, markant store vanskeligheder forbundet med det, for du skal flytte væk fra øen, hvis du endda skal skifte arbejde eller noget andet. Og i den sammenhæng, synes jeg, at det havde været væsentligt, hvis vi havde, i højere grad havde førstholdt, vi var en selvstændig region. Nu så har du, dengang vi så kommunesammenlægningen, så var der en række af de organisationer, som havde en regionalt kontor på Bornholm, som jo blev nedlagt, fordi nu har du et regionalt kontor i Region Hovedstad. Hvis vi i højere grad havde førstholdt vores selvstændighed, havde i højere grad ageret som en region. Det kunne godt være, at vi stadigvæk skulle være en del af Region Hovedstaden. Det kan man så diskutere. Altså forhold til sygehuset. Ja. Men ellers, førstholdt i højere grad en regional tankegang og en regional politik, så ville det givetvis have været lettere at førstholde nogle af de forskellige regionskontorer på Bornholm. Det betyder, at de er sådan arbejdspladser. Men det betyder også, at nogle der varetager Bornholmers interesser. Og det synes jeg, vi samlede. Jamen, det er meget vigtigt at have politiske kolleger, som vil sige fra over for de tørste idéer, man får. For det er klart, alt hvad man finger på, for, når man nødvendigvis er valgt til borgmester, det er jo ikke nødvendigvis, det er ikke sikkert, at visdommen kommer med embedet. Man skal jo hente noget andre steder fra over. Og når de idéer, man får, kan jo vidt ikke bruges, og de skal skydes ned. Og det skal ens politiske kolleger i fuld tillid til, at man lige går og vender bagefter, skal de kunne gøre. Embedsværket skal også kunne gøre. Embedsværket skal føle sig så sikre i deres job, så de kan sige, ej, altså kære borgmester, den der, den går bare ikke, fordi sådan, sådan og sådan. Og jo sikrere folk sidder i deres job, jo større er chancen for, at de tager bare kreative og tænker anderledes. Og jo mere kreativt du får en administration til at være, jo flere idéer kommer der på bordet, jo flere idéer der kommer på bordet, jo flere kan bruges, og jo mere udvikling skaber du. Så derfor, hvis du lukker en debat, som vi desværre har set, jamen så er du også sikker på, at det er begyndelsen til total stillstand. Fordi medarbejderne kommer ikke med noget, der kan opfattes som kritik mod ledelsen. For det næste det er så, at de skal pakke sammen og flytte til København, hvis de skal have nyt job. Den går bare ikke. Så derfor, du er nødt til hånden omkring dig, der har så meget tillid at de, til dig, at de tør sig tingene åbent. Men jeg mener så også, at det er vigtigt, at man ikke kan fanges på at give prioritet til folk fra ens eget parti. Altså, jeg har måske dyrket det synspunktet lidt for meget. fordi jeg har haft det sådan, at jeg havde ikke skygge problem i, at folk i administrationen de havde et klart formuleret politisk standpunkt. Det må det bare ikke være Venstre. Og det er fordi, at en borger, der kommer ind på borgmesterens kontor, skal kunne være fuldstændig sikker på, at det ikke er en Venstre, man vedkommende kommer ind til, men det er alles borgmester. Og det er vigtigt. Men hvis vedkommende ser, der sidder 5 anerkendte, offentligt kendte venstrefolk ude i forkontoret, jamen så er det klart, hvordan skal man så kunne tro på, at borgmesteren er uvildig. Så derfor det er altså vigtigt fuldstændig at have sin stik ren på det område, hvis du vil være alles borgmester. Det var også lidt sjovt, fordi på mange forskellige planer, så er det jo også tit, så er det en SF'er i Folketinget, du roser, eller ja. Det er en socialdemokratisk samarbejdspartner i kommunalbestyrelsen. Du roser mange forskellige andre partifæller også, eller ikke, du netop ikke partifæller. Men jeg tænker på, at du nævner også, at måske kom du også til at så forfordele Hasle på den konto. Ja. Fordi i din skræk for, at du i hvert fald ikke skulle være den, der gav positiv særbehandling, så er du måske så også kommet til at give negativ særbehandling. Jo, men det er altså i forbindelse med placeringen af TV2. Altså oprindeligt, så var jo ikke meningen, at vi på Bornholm skulle have en TV2-station. Det var jo kun meningen, at der skulle være 7 stationer i Danmark, og Bornholm skulle høre en del af det, der senere kom til TV Øst, altså Sydsjælland. Og det var vi nøgne, der ikke syntes, det var en særlig god idé, så derfor så Werner Landin, som sad i amtsrådet for Socialdemokratiet, og Jørgen Bæklund, som var økonomimand i amtet, og mig selv, vi blev jo, jeg tror, det sidste amtsråd før min tid, før 90, besluttede, at vi 3 skulle se, hvad vi kunne gøre. Og vi bøvlede så rundt på med den metoden, som jeg har brugt flere gange siden. Vi tog fra den ene til den næste til den næste, indtil vi havde skabt os et flertal for, at vi fik en halv station. Og den station skulle placeres fysisk.
Duva, Hørslingebillede, Rønningebillede og Utærkby. Jeg mener, at de fleste kommuner spillede ind med forslag. Men jeg havde selvfølgelig svært ved at argumentere for Hørsle. Om Hørsle havde været bedre end Utærkby, det ved jeg slet ikke. Jeg synes, men, det er fint at lave, men jeg synes, at altså, det blev fint at blive et flot byggeri, og det var helt fint, som det skulle være. Men min mulighed for at argumentere for Hørsle, den synes jeg, den var ikke eksisterende, fordi nu boede jeg selv i den kommune. Og jeg har synes, det var vigtigt at tænke sig, men helt retfærdigt har måske ikke altid været, altså. Hvis man skal se på i blåklogskabens lys. Men i dag betyder det jo ingenting, fordi nu er det jo indsamlet kommune. Men vi udvikler jo en mekanisme. Altså når kommuner tog et initiativ, så var ofte så er man det her, der har betydning for hele Bornholm, så det er bare amt at støtte. Og der har vi så et par eksempler, hvor en kommune tager initiativ, og vi støttede om nogle midler. Og derefter, så var der kommunalbestyrelsesmedlemmer i den pågældende kommune, ikke flertallet, men der var kommunalbestyrelsesmedlemmer i den pågældende kommune, der kritiserede amtet for støttet. Så jeg tænkte, det gider vi godt nok ikke stå model til det der. Så lavede vi det princip, at vi ville betale krone til krone. Det vil sige, hvis kommunens initiativ, hvis det betød, at de selv kom med 500.000, så var amtet villigt at komme med 500.000 op. Det vil sige, så flytter man fokus fra amtets bevilling, fordi man havde taget stilling til på forhånd, at sandt støttede vi. Så flytter man fokus fra amtets diskussion og til den kommunale diskussion. Og det vil sige, så slår vi for kritikken efterfølgende, og dem, der var uenige, det måtte så bøvle med den kommune, som rent faktisk havde taget initiativet. Og det er også et billede på, hvordan jeg i hvert fald har forsøgt at arbejde. Det er sådan, at ikke kun at løse et enkelt problem, men se på, hvad årsagen til problemet, og finde en arbejdsmetode, som kan løse af de næste, der måtte komme. Kan du snakke sidste gang? Ja, undskyld, du ville slå en krølle. Jeg kunne lige slå en krølle. Ja. Og i den forbindelse, så skal man være opmærksom på, at i diskussionen, det er der, at de bedste løsninger de findes. Og det er altså vigtigt, at dem, der i princippet i ens modstandere, politiske modstandere i en kommunalbestyrelse eller amtsråd, at de føler sig fuldt taget med i de overvejelser, der foregår. Altså eksempelvis, som jeg også skriver i bogen, så jeg er ikke sikker på, at jeg selv og Venstre tog at tørre kampen for Kunstmuseet, som et eksempel, uden en opbakning fra den socialdemokratiske gruppe. Og der må jeg sige stor ros til Elie Wolf, til Bjarne Vesterdal og til Carl Ilsø. De prioriterede Bornholm før partipolitisk fordel. Stor respekt for det, fordi regionalpolitik i 90'erne kunne være en bedrøvelig affære, hvis de havde ageret anderledes, end som de gjorde. Stor respekt. Nå, du har jo, det kan man jo også forvise sig om ved at læse bogen, du har jo altså forstået og virkelig spille det politiske spil, og som du siger, finde løsninger, der er brugbare. Du har jo også sådan ude i verden, og du i EU, men du har mødt alle mulige spændende personligheder, fra Lech Walesa til dronning Margrethe. Mm. Kan vi også se billeder i bogen. Ja. Men som vi også snakkede om, altså du er født og opvokset her på Jydegård uden for Hasle, og du har en realeksamen. Og så tænker jeg, når jeg læser, hold da op, altså nu er du lige med den professor ude og lave en demokratibeskrivelse af Rusland, og nu har du laver du en strategi for Østersøområdet, og så nogle gange virker som om, du har fundet ud af at have fat i den lange ende, hvor andre ikke lige har kunne se, hvordan man skulle gøre det. Altså her til afslutningsvis, hvordan har du uddannet dig til at gøre de ting med uden at have en eller anden statskundskabs baggrund eller noget af den stil? Altså, jeg tror, det handler lidt om at have forståelse for, eller respekt for, måske snarere respekt for, hvad det vil sige at være politiker. Altså, lad mig nævne et eksempel på det. De dagsordner,
som jeg har haft ansvar for, det er altid borgmesteren, der er ansvar for fremlæggende dagsorden, den har jeg stort set aldrig blandet mig i. Embedsværket har lavet dagsordnerne. Og der har det gjort ud fra den filosofi, at jeg har sagt, I skal skrive det, der er korrekt. Det, I mener, der er korrekt objektivt, skal I skrive i den dagsorden. Hvis jeg så skal finde på den politiske narestreger for at få ud til at lande der, hvor jeg synes, jamen så skal jeg nok gøre det, hvis jeg kan. Men det foregår på mødet i fuld offentlighed. Det skal ikke. Jeg vil ikke have indflydelse på dagsordenen, sanse af nogen forholdes nogen ting. Og deri har jeg jo forsøgt at sige, at administrationen skal gøre det, der er korrekt. Det, de synes er korrekt. Det, du skal som politiker, det er at forholde sig til verden, som den er beskrevet, og lægge de rammerne, sans administration kan komme til at gøre det, der er rigtigt. Og så når nu dem, som jeg gik på gymnasiet med i 14 der, de er sikkert blevet dygtige embedsmænd. Men jeg har gjort meget ud af ikke at være embedsmænd. Men der må jeg sige, det er her målet, og vi skal arbejde den vej. Og hvis jeg så kunne se, at de forslag, der kom frem, og de dagsordner, der var der, de pegede den rette retning, så var det fint. Hvis den ikke pegede den rette retning, så sagde jeg, at vi er nødt til at ændre kursen, men det skal ske i fuld dørslys, at man ændrer kursen. Knud, tiden er gået igen. Og det er alligevel utroligt. Ja, det er utroligt. Og jeg vil også sige, at du er meget beskeden faktisk i dit svar der, fordi du har jo haft fingrene i så mange forskellige ting, og det må man så læse om i bogen. Du har virkelig fået udrettet meget i dine over 40 år i politik, både partipolitik, kommunalpolitik, AMS og EU-politik. Så det er jo spændende læsning og også en slags rejse i vores politiske udvikling på Bornholm og kulturelle også. Men kan vi lige høre her til sidst, du er ikke med i nogen råd og nævn og bestyrelser mere. Nu kan du hellige dig dit fritidsliv. Ja. Ja, altså forløbig så har jeg jo brugt lidt tid på at skrive bogen. Ja. Men der har sådan stort set været, når vi har været på ferie, at jeg har siddet der og trykket på knappene. Men altså ellers så, jeg har meget fornøjelse af og pleje vores områder, hvor vi holder jagt og planter lidt skov og graver lidt sø og sandet. Altså vi har lagt, jeg tror det er 30 tynde land, vi har lagt ud til naturområdet. Og der passer jeg jo på at få fodret dyrene. Selvfølgelig med den luskede hensigt, at de skal have det godt, og måske over, der skal være lige at skyde mig på jagt, for jeg skal være helt ærlig. Men altså det med at sådan prøve at tilpasse de ting, og så går jeg jo lidt på jagt, og så ja, jeg rejser en hel del. Ja, og så er altså, og det er, hvis vi bare tager sand som indeværende år, så hele januar måned, der er vi på ferie i Thailand, det samme sted. Vi tager afsted den 2. januar, og vi er hjemme. Vi skal være hjemme i slutningen af januar, for du har fyldt min svigermor. Og det skal man tage højt tidligt. Og så har vi været en tur 14 der i Sydafrika i år. Og så er der en bælle, der skal besøges lidt på Sjælland og sådan noget. Så, ja, tiden går faktisk godt, og jeg synes, det er altså, hvis der er nogen, der spørger, om der er en tid efter politik, så kan jeg bekræfte, at det er der. Og den er slet ikke så ren. Det lyder godt. Ja. Kommer der flere bøger fra din hånd? Der er en ting, som jeg kom til at tænke på. Jeg har godt lyst til at skrive, det lyder om den teknik, der kan ligge bag at holde møder. Altså, fordi selv har jeg synes, det var meget sjovt at dyrke, hvordan man greb tingene an. Altså, hvis jeg kan finde stof nok sammen, så jeg vil ikke på forhånd love, at der ikke kommer noget. Ja, det lyder godt. Så vender vi tilbage igen. Tusind tak, fordi du inviterede os indenfor her. Det har været spændende. Og jeg vil sige tak til vores seere, fordi I endnu en gang har fulgt med her i Bøger på Øen, hvor vi har været på besøg hos Knud Andersen. Og der kommer jo heldigvis stadig nye bøger, der er også gamle, vi kan kigge på. Så følg med, hvad der ellers kan ske i Bøger på Øen på Øens TV. Tak for nu.